Ej, Jimmis! Trundetove! Ja, det er mig. Jeg skal fortælle om antal danske bryggerier, og i 2002 kan man se, at der er en progressiv stigning til 2008, og derefter er den konstant. Og længere frem kan vi sgu ikke se. Desværre, jeg ved godt, du gerne vil se lidt længere, Jytte, men nej. Og oppe i dette hjørne kan man se, at der er en lille note, som viser øl, eller udvikling af øl i danske bryggerier i 2012. Fra 2003 til år 2012 er salget af alkohol per indbygger over 14 år degressivt faldende. Og det kan være fordi, der er kommet mere fokus på sundhed, og det kan også være fordi, at folk de er begyndt at handle mere ved grænsebutikkerne. Og når vi så kigger på vin, så kan man se, at den ligger rimelig jævnt og har egentlig ikke de store spring. Og det samme med spiritus. Og det samlede med antal liter per indbygger over 14 år, kan man se, at i 2003 ligger den på 11,6, og i 2012 ligger den på 9,1. Det vil sige, at den er faldet 2,5 liter. Salget fordelt på øltyper i 2012 kan man se, at pilsner tager 66% af jeg mener selvfølgelig af salget. Og stærk øl tager 15% af salget, mens klassisk pilsner tager 14% af salget, alkoholfri tager 0,5% af salget, og øvrige øltyper tager 4,5% af salget. Og det var, hvad vi havde. Hej. Hej. Hej hej! For helvede, Line, du skal ikke stikke af!